Velkommen til Galten Skovby. Galten Skovby er placeret i den nordlige del af Skanderborg Kommune centralt i Jylland. I dag er Galten og Skovby reelt vokset sammen til én by. En by, som nærmer sig 10.000 indbyggere. Udviklingen fik alvorlig fart, da motorvejen i 2003 blev indviet. Det betyder, at man fra Galten Skovby har adgang til motorvej i hele fire retninger. Nord, syd, øst og vest. Dermed kan man tilgå byer som Randers, Horsens, Aarhus og Silkeborg Herning inden for ca. 30 minutter. Det betyder, at byens borgere har nemt adgang til et stort arbejdsmarked. I Galten Skovby findes dog flere store internationale virksomheder. Mange af byens borgere har deres daglige gang hos AVK, som altid har ligget i byen. AVK har gennem tiden udviklet sig sammen med byen og er derfor placeret flere forskellige steder. Mit navn er Ole Drømmeler, og jeg er formand for Projektforum her i Galten Skovby, som er en forening af frivillige lokale ildsjæle, som arbejder for at understøtte udviklingen her i byen. Vi har blandt andet medvirket til at lave skateparken her i Galten, plantet 1000 træer og minigolfbanen. Så det er bare nogle af de projekter, vi har været med i. Byen byder også på rigtig gode og varierede bosætningsmuligheder. Der er de seneste år lavet en række byfortætningsprojekter her på torvet i Galten, og det har givet et markant løft af vores butiks- og handelsliv, og senest med Café Nord, som er kommet her på torvet i Galten. Om du er børnefamilie, senior eller single, så byder Galten Skovby på gode og varierede bosætningsmuligheder. Her findes blandt andet traditionelle parcelhuskvarterer, nybyggeområder, lejligheder og seniorboliger. Derudover findes der i byen også en lang række muligheder i forhold til skole, daginstitutioner og pasningsmuligheder. Vi byder også på Skanderborg Kommunes største idrætsforening, GFS, som har ca. 3.000 medlemmer. Herudover vil jeg særligt fremhæve vores kulturliv, hvor Biohuset er en klar motor i den sammenhæng. De laver biograf, koncerter og foredrag, og jeg vil også særligt fremhæve Skulpturby Galten udstillingerne, hvor netop vi har åbnet den fjerde udstilling. Folketinget har vedtaget og afsat penge til en kommende jernbaneforbindelse mellem Aarhus og Silkeborg. En jernbaneforbindelse, der betyder, at Galten Skovby bliver stationsby, og at man på bare 12 minutter vil kunne komme fra Galten til Aarhus Centrum og til på 14 minutter til Silkeborg. Og så går vi aldrig af vejen for en god fest. Vores lokale idrætsforening står bag et brag af en årlig byfest, som kører over 4 dage med udsolgte fester. Velkommen til Galten Skovby, hvor de gode liv leves.